same fucking new video, man. Hvad kunne jeg høre? Et eller andet mongolsk rej. Hvad fanden? Så er vi på PGO'en. Så er vi på PGO'en. O'en. Hvilken vej skal jeg køre? Prøv at se. Hold kæft, hvor der var vind, mand! Selvom der er meget vind, så flyver den bare igennem. Det er helt vildt. Hvad fanden? Har de bygget en tennisbane her? De har så mange penge, at de ikke engang ved, hvad de skal bruge dem til, mand. Prøv lige at se. Og der, hvem skal gå derover nu på vinteren? Ja, du er sindssyg, mand. Skal lige lægge nogle penge ind og købe kebab ved det samme sindssyge sted. Er du vimmer, mand? Er du vimmer en bimmer? Det ser godt ud. Altså, den kører så godt, mand. Den kører så godt. Jeg håber ikke, det er for mørkt på kameraet. Jeg håber ikke, jeg har lavet setupen på den helt mørk, mand. Mange gange så glemmer jeg, at jeg har blinklys, og at alting fungerer på grund af på PGO'en. Så fungerer blinklysene ikke, og heller ikke elstart. Alting fungerede, indtil den blev stjålet. Panser. Fandme usund. Det vilde her i Sverige, det er, at man kan købe gamle panser civilbiler. Det er utrolig sygt, jeg sværger, mand. Vind. Jeg bliver nødt til at købe sådan en der sponge til min GoPro, som jeg havde på min anden GoPro, som blokerer al vinden, mand. Okay, nu spørger jeg alle sammen. Jeg ved godt, at mange af jer, I hader el-køretøjer, og I hader firetakter. Men som I ved, så kan man jo godt sige, at det er blevet vinter. Hvad siger I til, at jeg køber en el-motorcykel? Eller et el-løbehjul, som er hurtigere end 172 kubikker. Og hvis I ikke tror på mig, så skal jeg nok bevise det for jer, at der findes mange løbehjuler, som er meget hurtigere end de knallere, som I synes, som er de vildeste, som er 182 cc Piaggio-motor, som stalker og sådan noget der. Jeg svæver, og vi snakker om 10.800 watt motor. Så kan I godt forestille jer, hvor psykisk syg I er. Hey, så er det tid til kebab. Hvis I nogensinde kommer her og spiser kebab, så sig, at bikelife.dk, ham med YouTube-kanalen,
Han har sendt jer her. Prøv lige at se, hvor mange der skal tage coronatest. Det er jo helt vildt. Prøv at se. Hold kæft, mand. Jeg er ikke vaccineret endnu, og det gider jeg heller ikke at blive. Jeg gider fandme ikke at blive en den zombie, mand. Jeg sværger. Jeg er sikker på, at der ikke er nogen panser, som har forfulgt mig. Wow. Ja, velkommen til en ny forsætning. I dag så skal begge de her knallerter sælges. Kæresten kører på Hondaen, jeg kører på PGO'en. Så jeg kommer til at være uden knallert. Så nu kommer jeg til at hedde Nothing.dk. Hun fyrer den af, mand. Hun kører minimum 4 i time. Galt, hun er sindssyg, mand. Du kan godt lide at køre hurtigt, hva? Prøv at se Hondaen, den er psykisk syg, mand. Det er meningen, I skal stoppe. Det er meningen, I skal stoppe. Mongoler, mand. Hende der, hun kan godt stoppe. Men de der, hvor har I fået kørekort? Okay, den sidste soundcheck. Kan det der være civil? Den har virkelig sat sig som en rigtig civil. Så. Her er du selv syg, mand. For i dag, skriv noget i kommentarfeltet, som jeg spurgte jer om i videoen. Vil I have en ny sindssyg ting på kanalen, en løbehjul, som jeg sagde, som er hurtigere end en tunet knallert? Skriv ned på grund af, jeg tror virkelig, at det vil være sindssyg content, især nu på vinteren. Så skriv noget i kommentarfeltet, hvis I er med på den idé, eller en motorcykel på el, et eller andet. For til sommer, så lover jeg, at der skal nok komme noget sindssygt totakter. Det lover jeg. Så yes, shoutout til Kasper Jensen, shoutout til Götze, shoutout til Christoffer Christensen, shoutout til Isak, shoutout til Jackie Lund, shoutout til Daniel Solhøj Hansen, og shoutout til Abno Barisha. Morgen, I kan blive medlem på... Ja, du går ind på min kanal, og så står der her, bliv medlem. Du trykker på den. Og så vælger du den her shoutout nye video, 19 svenske kroner i måneden. Det vil sige, at hver gang der kommer en ny video, så får du en shoutout en hel måned. Så det var alt for i dag. Jeg håber, I kunne lide den her video. Så hvis du er ny her på kanalen, så husk, subscribe, like den her video. Og så ses vi i næste afsnit. Vi ses, mand.